Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, hvor jeg i dag vil forsøge at bestille alle jeres reklamer igen. Fordi sidste gang vi gjorde det her, der synes jeg faktisk, at vi fik nogle ret fede ting. Så jeg kan godt mærke, at mange af jeres reklamer, de er lidt federe end dem, jeg selv får. Så det jeg har gjort, det er, at for 2 timer siden, der har jeg lagt en story op på Instagram, hvor jeg sagde det her. Jeg laver en video mere, hvordan jeg køber alle jeres reklamer, så hvis du støder på en fed reklame, så tag et screenshot af det, kopier linket og send begge dele til mig, fordi så køber jeg alle jeres reklamer igen. Og så er det ligesom været jeres opgave at finde de reklamer, som jeg skal købe. Men der er også nogle få undtagelser, og det er, hvis det er ting, der koster mange tusind kroner, det er ting, jeg har i forvejen, eller det er bare helt almindeligt tøj. Fordi det dukker der rigtig meget op af, og det er bare for kedeligt. Men nu når vi har det på plads, så lad os finde ud af, hvad I har fundet af reklamer. Andreas, hvad har du sendt? Åh, så er det bestilt. Mathilde, du har sendt plakat. Så, Mathilde, nu er din plakat købt. Marie har sendt et nøglevedhæng. Og det er design selv. Øj, det kan vi godt få noget sjovt ud af det her. Martin har set en drone. Okay, spændende. Men for det her, det ikke trækker tiden alt for langt ud, og jeg afslører alle tingene her til at starte med, så lad os bare hoppe frem i tiden, til jeg har fundet alting. Okay, det tog lidt længere tid, end jeg regnede med, fordi nu er klokken lidt over 1 om natten. Og jeg tror, jeg startede klokken 8. Men jeg tror, vi stopper den her, fordi nu er der købt reklamer for næsten 5.000 kroner, og det synes jeg er nok. Så det eneste, vi skal nu, det er at vente på, at alle tingene, de kommer. Det her, det er simpelthen alle de pakker, som I har fået reklamer for. Og der er egentlig en lille smule flere ting her, end jeg havde regnet med. Og det har taget godt og vel 2 måneder for alle pakkerne hjem. Så der er gået lang tid siden sidst, jeg endda er blevet klippet og det hele. Lad os få alle pakker ned, og så gå i gang med at åbne dem. Skal vi ikke bare hoppe direkte ud i den første ting? Jo. Ja, vil du tage den? Ja. Nu? Ja. Okay. Ja, ja. Det er den her. Hvor den fra? Slikbilen. Det er purset med snik. Snik? Snik. Vil du høre noget sjovt? Ja. Anna og jeg, vi bestilte faktisk fra det her, ikke også? Ja. Der fik vi en måneds gratis Viaplay med. Ja, det er jeg sgu ikke fået. Og jeg tror nok, der er kilo slik i hver. Men har du selv valgt, hvad der skulle være i? Ja. Det er sgu en dejlig pakke. Ja. Det er en god reklame. Det var den første af jeres pakker. Det er den bedste reklame, vi har fået i dag. Og det er det bare. Den var faktisk rigtig god. Mm. Lad os gå videre til næste pakke. Så tager jeg en herovre. Og det er den allermindste, der overhovedet er her. Og det er nøglevedhæng. Har jeg bestilt det? Tydeligvis. Det er literally bare en nøglering. Våd brudt. Den er den. Overvej den, der har selv lavet den her. Den har jeg vist selv designet, tror jeg. Ham, der har lavet den, eller hende, der har lavet den, de har eddermame haft det sjovt over. Prøv at overveje at give sig den i gave. Hvor er det en nøglevedhæng, hvor bare står våd brudt? Ej, hvor fint, tak. Våd brudt. Nederen. Altså, det er lidt en lorte ting. Bogstaveligt talt. Ja. Det er den anden bedste ting, vi har haft i dag. Ja, det er det. Helt sikkert. Det er fint nok. Altså, lidt nederen reklamer på, men... Ja, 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 ved du hvad? Sådan er det. Jeg har bare bestilt alle de reklamer fra alle dem af jeres beskeder, jeg har åbnet. Næste gang, så sender I 5 med bare kun gode, bare kun snoller. Kan vi høre sådan en stor lastbil, der bare parkerer ud i dag, og så kommer sådan en palle ud, bare fyldt med blandt selv slik. Er der nogen, der har bestilt 8 ton slik? Ja, det er mig. Det må vist være mig. Ja, tak. Det er helium! Oh! Det er også længe siden, vi har haft sjovt helium. Det er det faktisk. En kasse med ballonhelium. Jamen, det er jo den farve, vi kender. Og der er balloner med, eller hvad? Nej. Jeg henter lige nogle balloner. Så er en ballon til dig, og så er en ballon til mig. Du starter bare så. Så er vi fandme tilbage igen, og så nogle... Fy for helvede, det smager dårligt, det her. Gør det? Det smager af chili. Jeg kom lige til at smage på det. Det smager bare rigtig, rigtig, rigtig godt, Møller. Nej, hvor har jeg fået sjov stemme, hva? Prøv at lave en mega mørk stemme, mens du gør det. Det her er mit mørkeste stær, det fungerer ud af fandme ikke, nej. Hej, mit navn er Petro, jeg er en grovflyt. Mit navn er Petro. Jeg er helt vild med Disney. Jeg kan godt lide at se Disney-film sådan. Det er sådan oftest om lørdagen, jeg ser det. Jeg er nemlig bare sådan super duper klog. Ja, du lyder i hvert fald klog. Ja, jeg er klog. Men det er du bare ikke. Det er fordi, at jeg er pissegrim. Ja.
Stop. Så har vi bare at sige, ja. Næste pakke. Og så tager jeg denne her. Den lille en. Den her, det var den anden fedeste ting i dag med helium. Når det er sådan en til at putte bag din telefon, så den kan stå op. Så sætter vi den her. Ja. Kæft, en irrelevant pakke. Jeg synes sgu da, den er fed. Det er da sjældent, du får sådan noget, der rent faktisk virker. Og så er der plads til kort her. Fungerer som kortholder. Og du har simpelthen fået et mærke, det hedder hvad? Moft. Jeg synes faktisk, den er ret fed. Næste pakke. Det går i stykker, please. Ej, aaaah. Jeg tabte over min lille tog. Er vi klar? Ja, vi er så. Der er en hel kasse med monner i. Ej. Det er bare en kasse af de dårlige monner. Det er det rigtige. Monster original dansk. 24 gange 50 centiliter. Ad. 24 styk? Ja, på et tidspunkt, der købte jeg sådan en grøn ind. Jeg tror, det var en fejl eller andet. Jeg kan ikke lide den. Det kan jeg ikke. Jeg kan faktisk ikke lide den grønne. Sådan. Kan du ikke det? Nej. Den blå, den er jo lavet efter den grønne, bare mildere. Ja, men den er bare bedre. Næste pakke. Ja, og så tager vi den her nu. Det er fra Amazon. Ja, den er så. Der er mere end én ting her. Vi tager bare den her først. Sådan en har vi haft med før. Nej, vi har ikke haft sådan en der med. Jeg tror nøjagtigt sådan en her har vi haft før. Ja, det var fra Wish. Den kopier en. Åh, den blå den her. Åh, oh, så er den tilsluttet. Jubidi. Lad os prøve at høre. Det kan da meget vel være, at dine ben er lidt for store. Du skal ikke vende løs. Du skal bare have mig fast. Du skal ikke. Den fungerer fandme godt. Overraskende vanvittigt. Den lyder mega godt. Af hvor stor den her er, så er der faktisk ret god bas. Ja, og den er vandtæt. Seriøst? Ja. 100% vandtæt. Det tror jeg. Det er waterproof, og den kan holde op til 12 timer på en opladning. Hold da kæft. Den her, den kostede 90 euro, lige under 700 kroner. Det er faktisk dyrt. For den lyd? Ah, måske ikke for den lyd, men størrelsesmæssigt. Nå, men det skal jo ikke være en boomblaster. Det er jo bare en højtaler, jo. Men prøv lige at overveje. 700 kroner for den her, hvor den store højtaler, vi åbnede i en af videoerne, hvor Jules skulle bestemme, hvad vi brugte penge på, den gav 800 for. Men det er fedt, den er vandtæt. Nå, hvad siger du med... Der er noget, der hedder Party Boost. Så bare fyr helt op. Du skal ikke være nervøs, du skal bare danse. Den er sgu da fed. Ja, den er da mega cool. Så er lige sådan en vedhæng her, så kan du bare spænde den i din shorts. Der er vi i hvert fald oppe i en top 3, tror jeg. Ja, det er vi sgu nok. Ej, jeg vil godt lige sige, at jeg synes, den er lidt dyr. Næste pakke. Og det er dig, der skal tage det. Okay, det bliver den her. Jeg ved godt, hvad det der det er. Det er en af de her ting, jeg har ventet så mega lang tid på at få. Måden, som det her kort det virker, det er simpelthen, at når du har været inde og indtastet nogle oplysninger ind på det, så er det eneste, andre skal gøre for at finde alle dine sociale medier, det er ved at sætte det her kort hen til deres telefon. Så går den ind på det, og så alle sociale medier, man har, det kan man bare indtaste herinde. Og så hvis jeg for eksempel trykker YouTube nu. Den har jeg ikke fået sat ordentligt ind. Og så fungerer det sådan, at hvis nogen tænker, hvad hedder du på Instagram? Jo, jeg så lidt den her op på din telefon, og så har du bare alle medier. Det synes jeg fandme, det er smart. Jeg synes indtil videre i dag, der er det her den fedeste ting, vi har haft. Du kan bare sige, jeg hedder Gulleborg. Nå, okay, jorden. Og så trykker de det ind. Nå, så skal man tage en og åbne Instagram og en i søgefeltet og alt sådan noget. Eller det samme på YouTube, eller skal du have Snapchat og alt sådan noget. Du må bare sige, jeg behøver ikke engang sige noget. Du kan bare sætte den her op til deres telefon, så er de inde på det hele. Så tænker de jo bare, du er sådan en weirdo. Hvorfor? Hvad hedder du på Instagram? Giv mig din telefon. Det kan godt være, at du siger, det er fremtiden, ikke? Men det er ikke andet skid andet end dogenskab. Ej, jeg synes sådan, altså. Jeg synes faktisk, det her det er rigtig smart. Så siger jeg. Næste pakke. Ja, jamen det gør du vel. Det ved jeg ikke, hvad. Hvis det ikke er en blokfløjte, så bliver jeg i hvert fald noget overrasket. Jeg kan godt lade mig søde og ikke at sende sådan nogle reklamer. Skraldinstrument. Det lyder engang godt. Nej. Ikke engang, hvis du kan spille på den, så lyder en blokfløjte godt. Nej. Så tak, men nej tak. Næste pakke. Ja. Det var så den her.
Det er sgu en drone, dog. Åh, oh, kæft, den er smal. Åh, oh, det var sådan en mini-drone. Ja. Den kan faktisk godt huske, at jeg bestille. Ja, du må jo flyve med den. Jeg har dronecertifikat. Det har jeg fandme med. Okay. Åh, oh, den giver meget luft. Det går da meget godt, det her. Og den er nem at flyve. Det er ligesom sådan en dum flue. Nej, jeg vidste jo! Det kan være, at der ikke er mere strøm på nu. Det var sgu da sjov. Jeg synes, det er fedeste, der er skjold med til. Ja, så man kan sige farve på den. Ja. I forhold til, hvor lille den er, så flyver den faktisk rigtig godt. Næste pakke. Skal vi ikke prøve den her og se, hvad der er i? En fjernstyrt monstertrop. Hvad filan? Kør for satan! Hold da kæft, der er smæk på! Jeg tror altså, det var bak. 50 km i timen kan den køre. Vi tager ud til en racerbane. Ah, for helvede! Åh, den brændte! Så er vi kommet ud til en lille bane. Er du klar? Ja, det er vi. Lad os prøve. Prøv se her, prøv se. Okay, er vi klar? Ja. Du skal køre! Fjederne i den er så sindssygt, når det rammer humler, så flyver den bare rundt. Åh, for helvede! Den kører meget bedre derude. Den virker til at køre sådan okay på sådan noget asfalt her, men de der grusveje, det fungerer sgu ikke. I forhold til, at den er jo lavet med sådan nogle offroad hjul på, det fungerer sgu ikke. Så nu er der ikke så meget mere at teste med den her, der er ikke mere strøm på, så vi ses tilbage i studiet. Nå, hvad tænker man med den her? Så god er den heller ikke. Nej, den er ikke fantastisk. Den kan godt køre dejligt hurtigt. Ja, den kan så, men den er mega svær at styre. Lige snart den rammer det mindst på banen, så gør den bare sådan her. Ja. Men på den helt flade asfaltsbane, der kørte den faktisk okay. Ja. Jeg tror, den kostede en 400 kroner eller sådan noget. Næste pakke. Det er fra Bens webshop. Du har købt en hel kasse fyldt med fidget-tøj. Bare fyldt med en masse fidget-legetøj. Ja, det var sådan en kæmpe fidget-pakke. Så er der nogle magnetic quick rings. Den kender vi godt. Jeg ved heller ikke, hvad meningen med den er. Så meget der var der i kassen. Det var sgu alligevel meget. Jamen, interessant. Lidt kedelig fidget cube i forhold til resten. Hvis man er til fidget toy, så er det sgu egentlig en ret fed pakke. Men nu skal vi altså også videre til næste pakke. Og der er tre styk tilbage herovre. Jeg fik lige øje på noget, og det var, at de her to pakker har vi altså også fra jer. Dem har I glemt at få med. Ah, hvad har vi her? Ah, men for helvede. Der var fandme der meget i dem her. Der er ikke så meget at sige andet end ja. Nej, prøv lige. Det her, det er faktisk den eneste ting, der ikke er jeres pakke. Det var en, som vi bestilte, da vi bestilte reklamer fra Instagram. Og den dukkede simpelthen bare op først flere måneder senere. Så den er altså med i dag. Kan du huske det? Det er lort. Jeg forstår bare ikke, hvad pointen med det her det er. Ligesom med en hue, ikke? Du går jo ikke med en hue en sommer, og grund til, at man har den her på, det er fordi, det er sommer, er det enig? Ja. Men hvis de bruger den om vinteren, hvad er pointen så? Fordi de er smart. Næste pakke! Det er rigtig lort! Videre til næste pakke! Ej, Molle, din kæmpe klaphat! Nå, hvad har vi her? Et billede. Og så har du købt en billede af en Lamborghini. Jeg har faktisk købt det billede, jeg har fået sendt. Ja, så har vi et maleri. Du er vist. Eller det har vi ikke. Nu skal der ske noget fedt, så derfor siger jeg... Næste pakke. Ja, det er vist på tide. Hey, det er... jeg tror, det er Mystery Box, det der. Den blev først sendt efter en måned. Er det der ikke to pakker egentlig? Jo, så tager vi bare den ene først. Nej, men jeg tror faktisk, der er en til os hver. Det her, det er din. Ja, det er fordi din. De er, der er et specielt tema ved begge to. Okay.
Det der, det er Marvel. Og det her, det er Harry Potter. Du har fået glitterik smørhår! Det her, det er til æg og toast. Hvad koster sådan en boks her? Det er jo ret dyre. Jeg tror, det var 400 kroner stykket. Jeg har fået en Harry Potter-kop. The First Avengers scrapbook. Og så oven i det, så nogle klistermærker. Nej, magneter. Jeg har fået en Harry Potter-trøje. Jeg har fået en Marvel-trøje. Og det er en t-shirt. Oh. Den er stor. Det er helt engang, hvor Hulk var grå. Det hedder med gammel. I min, der var der en popfigur, ligesom der også var i din. Så var der en mini-popfigur fra Spider-Man, som er Mysterio. Så var der nogle kort, magneter og en scrapbog. Hvorfor er der så meget i din? Jeg er skuffet over den her. Åh! Oh! Spider-Man er kongen. Thor er dronningen. Og Loke, han er et knægt. Venom, han er knægt. Kunne ikke være sjovt, hvis Jokeren var Jokeren? Jokeren, han er DC. Oh. Jeg ved ikke, hvad jeg synes om sådan en scrapbog her. Ej, det er kedeligt. Der er en, der har sendt link til sådan en reklame, de har fået, hvor det lige nøjagtigt var Harry Potter og Marvel, der var themes på dem, hun har fået anbefalet. Random alligevel. Ja, og der var, jeg tror, der var 5 eller 6 forskellige franchises, man kunne bestille fra derinde. Ja, okay. Og så tænkte jeg, det er sgu fint. Det tager vi. Ja, den kunne jeg godt lide. Ja, det kunne jeg ikke. Jeg kunne godt lide din. Det var den fedeste ting i dag. Det overgik slikket. Hvad? Ja. Psykopat. Så går vi bare videre til. Sidste pakke. Ja. Sidste pakke. Og det er fra Cool Stuff. Ja, så det skulle ikke undre os. Der er mere end én ting her i. Åh. Hvad fanden? Det er en dykkermaske. Der er en kugle, der sidder herinde i, ikke? Så der ikke ryger vand ned i. Det er næsten sådan en sele, man skal tage på. Du ligner sådan en boss fra et eller andet skydespil. Og det er faktisk fedt, at den sådan går bagud, fordi når du normalt er sådan ude og dykker og kigger ned i vand, så ligger du altid hovedet sådan forover. Ja. Og så stikker de jo sådan op bag dig, op over overfladen. De stikker bare ikke ret meget ned, så det er ikke fordi, du sådan kan dykke meget i dem. Nej, men hvis den blokerer her, og hver gang der kommer vand i, så kan du vel godt. Men jeg tror bare, at måden det kommer ud på, det er, når du bare puster, så ryger det ud her rundt om masken. Det skulle være for sent til at tage ud og dykke. Vi tager den der med i en anden video på tidspunkt, så skal vi nok teste den. I am your father. I am your father. Jamen det her, det var den sidste ting, vi havde for i dag. Det var faktisk den var ret fed. Jeg synes, størstedelen af det, vi har haft med i dag, det er faktisk været fede ting. Der har været nogle enkelte, som har været sådan, For eksempel det her pisse lorte konfetti rør. Som jeg skal rydde op for i en time nu. Men det var simpelthen alt for i dag. Hvis I kunne tænke jer, at vi laver flere videoer, da jeg bestiller alle jeres reklamer, så husk at smide et like og følg mig på Instagram, så du ikke går glip af det næste gang. Tusind tak, fordi du har lyst til at være med, Moller. Han har sin egen kanal, som I kan gå ind og trykke abonner på, hvis ikke I har gjort det i forvejen, og det må jeg også super gerne gøre lige hernede. Jeg håber, at I har nyttet sig med, og vi ses forhåbentlig igen på næste lørdag. Og indtil da, så peace! Op. Selvfølgelig skulle den op i mit hår. Det er seriøst mig et mysterium, hvordan man kan være så dum.